Hej, mit navn er Arne Christensen. Og mit navn er Christina Bodenskjold, og vi er fra JMA AS. Arne og jeg vil inden for de næste 2 minutter give dig et lille forsmag på, hvad du kan forvente af seminarerne, og ikke mindst DSM 2015. Det nye rollecenter giver dig mange nye muligheder for at tilpasse og fjerne relevant eller irrelevant information. I eksemplet du ser her, ses hvilke aktiviteter, der er tilknyttet et service-rollecenter. Rollecenteret giver dig de vigtigste informationer, du har behov for direkte på forsiden. Vi kan blandt andet se igangværende serviceordrer i arbejde osv. Herunder har vi tilføjet en smart lille detalje, hvor vi har sat JMA-vejret ind, som giver et overblik i forbindelse med f.eks. høsten. Den kan fjernes, hvis man ikke ønsker den vist. Her har vi en graf, der kan give dig et hurtigt overblik og forretningsindsigt. Knapperne er interaktive, og du kommer direkte ind på en oversigt. Rapportindbakke, det er en ny funktionalitet i DSM 2015. Du kan køre rapporter, uden at blive forstyrret i dit daglige arbejde. Når rapporten er færdig, dukker den op i din indbakke, direkte på forsiden. Sidst men ikke mindst, har vi mine notifikationer. Her kan du oprette beskeder og vigtig information til dig selv og dine kollegaer. Det var alt for nu. Er du sulten efter mere? Så tilmeld dig et af vores 4 seminarer ved at skrive en mail med antal, sted og navn på deltagerne til Christina på ktb@jma.dk. Vi ses og glæder os til at møde dig.